Hej YouTube, ja, jeg vil sådan, der er et eller andet, der galt med mit fraps lige nu. Så vil jeg lige spille lidt ind på Ava PvP. Ja. Men jeg vil, den her video, den kommer simpelthen, fuck jeg dør. Den her video, den vil simpelthen lige handle om, at jeg har en kanal til Minecraft videoer. Altså en Minecraft-kanal. Så ja, der vil der så selvfølgelig nok komme nogle Minecraft-videoer op. Hvor jeg så selvfølgelig vil lægge noget Minecraft op. Så ja, der skal nok være link i beskrivelsen til kanalen. Og ja, men ellers så tror jeg da bare, at jeg vil ja, der er kommet én video på kanalen. Og det er simpelthen lige information om selveste kanalen. Den kan I også lige smutte ind og kigge. Og den har, indtil videre, så har kanalen 31 subs eller sådan noget. Og det synes jeg, der er rimelig godt på, at jeg kun har lavet én video. Så ja, jeg håber da også, at hvis det er sådan, lige skal bare sige det nu, hvis det er sådan, at kanalen den kommer op på, hvad skal vi sige, 4 subs inden søndag, altså senest på søndag, så så der kommer der giveaway. Jeg vil ikke fortælle om hvad endnu. Det skal sgu være en overraskelse, altså hvis vi kommer op på det. Det kunne være så vildt, hvis vi gjorde det. Men ja, jeg tror faktisk, at ja, det var faktisk bare lige en hurtig video, lige for at informere om det. Og ja, jeg er faktisk ikke færdig med introen til kanalen endnu. Men det skal jeg sgu nok blive her forløbet. Men ja, jeg synes at bare, at I skal gå ind og abonnere, og så ses vi vel derinde, tror jeg. Ja. Men ja, hej hej.